Det er okay, jo. Jeg prøver at få ham op. Det var nok Ole, der skulle være. Op til tjerne, Markus. Jakob, du må ikke blive kold. Ja, det ved jeg godt, men du bliver kold af at sidde dernede. Markus, hvad laver du dernede? Flot, Mads. Flot, Mads. Det er Jakob derude, okay. Kom, Kasper. Det er godt. Ja, det er godt. Det er godt, Felix.